Nå Camilla, du har fundet på en aktivitet, har du fortalt mig? Ja. Vil du vise mig, hvad det er, du har fundet på? Ja. Jeg har valgt at lave noget, der hedder Kimsleg. Hvor jeg har en bakke hernede under med nogle ting på, og så lægger jeg det her tørklæde over. Og om lidt så får børnene måske 10 sekunder til at kigge på alle de her ting. Og så lægger jeg viskestykket over igen, og så skal de kan huske alle de her ting og nævne dem. Og det er faktisk en rigtig god øvelse for, om de lytter til hinanden, og de kan gentage, hvad hinanden har sagt, eller også bare, at de kan huske, hvad der har lagt på bakken. Og for de ældre børn, som måske kender lidt flere af tingene, så kan de lære de lidt yngre børn nogle ting. Så for eksempel, du kan se her. Ja. Nu faldt ringen ned. Men jeg har for eksempel valgt sådan noget som et dankort. Det er måske, der er måske ikke så mange af de små børn, der ved, hvad det er. Men hvis de lytter godt efter og husker på det, så kan de høre det fra de store, som forhåbentlig ved det. Og på den måde kan de sådan, tilegne sig nogle nye ord og forstå betydningen af det. De kan se et dankort, det ser sådan her ud, for eksempel. Mm-hmm. Ja. Det synes jeg virker som en god idé. Og ideen med, at de ældre børn så også kan hjælpe de mindre med, for de har jo et større ordforråd. Lige præcis. Den er faktisk rigtig god, synes jeg. Ja, fordi jeg har prøvet at inddrage lidt af Vygotskis teorier omkring sprogtilegnelse og sprogforståelse. Mm. Ja, så den vil jeg præsentere for børnene her senere. Det synes jeg da helt sikkert, du skal. Det virker som en rigtig god idé. Ja, det er jeg glad for.